I dag der skal vi kigge på den her i108 fra Segway, som var årets absolut topseller fra Segway i 2025. Mit navn er Michael. Og jeg hedder Niklas. Og i den her video kommer vi til at kigge lidt nærmere på, hvad der er fordelene ved den her model, og måske også nogle af de ulemper, der er ved den i forhold til, hvad Segway ellers har tilbydet. Nu fik vi pakket i108'en op, og til den der er en tilbehørskasse, som jeg tænker, vi skal have kigget på. Og så er der noget med noget mobilitet og nogle hjul, der er meget interessant. Det kan være, at du vil tage det lidt nærmere. Ja, det kan jeg i hvert fald. Skal vi ikke lige starte med boksen her? Ja. Det, der følger med til i108'eren, det er, ja, som man kender det, spydet til antennen. Og man kan også købe de her antennebeslag, som man kan sætte på sin gavl, eller sin udhæng, eller garage, eller hvordan det lige passer. Så er der selvfølgelig en strømsyning, der er lidt spyd under værktøj, og så antennen følger selvfølgelig også med. Der er lidt knive, og det man skal bruge til at vedligeholde. Og hvis vi skal kigge på selve maskinen, sådan lidt i forhold til mobiliteten, som du snakker om, Niklas, så er der jo det her med 108'eren. Den trækker på de to forreste hjul her. Den har selvfølgelig de her pighjul, som vi kender fra Segway, men den trækker jo ikke på alle hjul, som den nye i2'er den gør. Nej. Hvis vi lige tager den op her og kigger, så kan vi se, at den har de her to. Jeg ved ikke, hvad det rigtige ord er for det. Medløberhjul måske. Ja. Jeg plejer at kalde dem døde hjul. Fordi de har jo ikke nogen motor eller nogen former for styring. Så de er der bare. De er der bare, og de følger bare med. Så det er de forreste hjul her, der trækker læsset. Og så dem her, de har bare at rette ind til højre. Og det er i hvert fald der, hvor man, har jeg i hvert fald hørt fra flere, så at hvis man har lidt en humplet plane, så kunne den godt have lidt problemer med at få sig kørt fast med de her hjul her. Ja, sådan lidt blød også. Ja, hvis der er lidt blød underlag, ja. Så det skal man lige være opmærksom på. Og så er der selvfølgelig også lige klingen at være opmærksom på, eller hjulen her til klingerne, til knivene. På 108'eren, der er der, som vi kendte fra sidste år, der er kun de her 3 knive på, hvor der på den nye model er 5 klinger, 5 knive. Og der kan man selvfølgelig købe en ny skive her til sin knive, som man får 5 eller 6 knive på. Men igen, så er vi ude i modificering, og der er noget med noget garanti og sådan nogle ting. Så det skal man også lige være klar over, når man køber en 108'er, så har den kun 3 knive på skiven her. Værd at nævne med de her modeller er jo selvfølgelig, som der var i tilbehørspakken, at godt nok har den RTK, men det er ikke en netværksbaseret RTK. Så det vil sige, at den bruger sit kamera sammen med antennen, der følger med, som skal monteres og sættes til basen, som grundlag for dens navigering rundt i haven, og når den ligger og kører og slår græsplænen. Og det er jo selvfølgelig igen rigtig godt, hvis man har et dårligt 4G eller 5G-signal der, hvor man bor, fordi så skulle man have den her antenne op alligevel. Men bor man i et område, hvor der egentlig er ganske udmærket dækning, og det gør rigtig mange danskere, så er det jo selvfølgelig lidt ekstra arbejde, man skal have med i mente, når man så køber den her. Der er noget med noget forskydelse, der kan ske, hvis man begynder at bevæge på sin antenne. Eller på ladestationen. Ja, så kan den slet ikke finde ud af, hvor den er henne. Lige præcis. Ja, og så er der jo hele den her automapping-funktion, som den ikke har. Så måden at få den her kørt ind på, det er jo, at man går rundt med sin app. Lidt ligesom hvis det var et joystick. Men det havde jeg også fornøjelsen af med H-modellen sidste år. Og ja, jeg synes ikke, det var ret slemt. Jeg synes faktisk, at det var ret sjovt at gå rundt der. Så i min optik er det ikke det, der skal adskille det i hvert fald. Men det skal man selvfølgelig være klar over, når man køber den.
Og den her model, måske lidt modsat de andre fra Segway af, så er det noget med, at den kører på Bluetooth. Og jeg har jo ikke haft sådan en her før, men det har du måske noget erfaring med. Ja, altså jeg havde H-modellen sidste år, Ja. H800, Ja. og jeg er ret sikker på, at det fungerer på samme måde som den her, det vil sige, at man ind i sin app kobler op på robotten via Bluetooth, Ja. og så er det så, man styrer den rundt ligesom med joystick. Ja. Jeg er ret sikker på, at det er det samme, men det kan vi selvfølgelig tjekke i installationsvideoen. Så Og det er noget med, at man kan købe et 4G-modul til den her, hvis man har lyst, således at man ikke behøver at være tæt på for at sætte den op og for at kigge på den og holde øje med den inde i sin app. Men som den står her, sådan som vi har modtaget den, så er det ikke inkluderet. Nej, det er tilkøb, og det kræver så også abonnement. Det kræver også et abonnement. Yes. Så det skal man gøre op med sig selv, om man vil det, om man synes, det er værd. Jeg kan bare huske min erfaring med 4G-forbindelsen sidste år, var, at det var rigtig rart at have, fordi jeg kunne overvåge robotten, selvom jeg var i den anden ende af landet, hvad den er gang i. Ja. Så, men det tager vi i installationsvideoen og ser, hvordan det er med den her. Ja. Ja. Man kan sige afsluttende om den her model, så er det jo en model, der er kørt sidste år også, og som mange havde ekstrem glæde af. Så noget af det, der taler rigtig meget for det her, i hvert fald for os, det er, at den er lidt testet, den har været igennem et marked, det er ikke en splinter ny model, som vi alle sammen skal ud og et eller andet sted tage stilling til, om virker eller ikke virker. Det er ligesom blevet bevist, at den gør arbejdet. Ja, man kan jo sige, at mange af de her måske børnesygdomme, der måske har været i softwaren, de foregående år, de er forhåbentlig blevet sorteret fra. Ja, så man får egentlig en god gedigen budgetorienteret plæneklipper i forhold til Segways andre modeller. Ja, det gør man. Som vi ved stadigvæk leverer en klippet græsplæne i sidste ende. Ja. Vi kommer selvfølgelig til at lave en installationsvideo på det her. Og den kommer ud at køre. Og den kommer selvfølgelig til at køre på lige fod med de andre maskiner. Så vi kommer til at kunne lave en ordentlig vurdering af, hvad er det reelt set, den her maskine har at tilbyde. Så en installationsvideo på den her, også på vej. Yes, også hvor vi ligesom holder det op imod, hvor nemt er det, eller hvor besværligt er det, sammenlignet med de nye modeller, der er kommet i år. Det synes jeg er meget, det er jeg meget spændt på at se, hvordan, altså hvor stor er forskellen egentlig i virkeligheden. Ja, og som du nævnte, automapping versus ingen automapping, og antenne, ingen antenne. Hvad er der udfald, hvad er der ikke er udfald? Ja. Det bliver sjovt at se. Ja, det bliver meget interessant. Ja. Så se med over på kanalen, når vi laver vores installationsvideo på i108'eren. Det ser vi frem til. På trods af, at det er sidste års model, så tænker jeg, at den stadigvæk har noget at byde ind med. Bestemt. Og ligesom sidste år har vi fået lavet en specialaftale til dig, der ser med her på kanalen. I år er det en pakke i samarbejde med Soundoktoren, hvor hvis du bruger den kode, der kommer på skærmen her, og som du kan finde nede i videobeskrivelsen, så får du et kunstgræstæppe med her på 1x1 meter, som du kan placere under ladestationen. Det var en kæmpe fornøjelse sidste år at have det, fordi man slipper for ligesom at skal holde alt det rundt om, og der ikke vokser græs op omkring det hele. Derudover så har de smidt en pakke med 36 knive i, sådan så der er til hele sæsonen. Så der er styr på den del, og der er styr på vedligeholdet. Yes. Ja. Vi håber, at I har lyst til at følge med i installationsvideoen, som kommer på et senere tidspunkt, og at I vil abonnere på kanalen, så I også bliver notificeret om, når den kommer. Og derudover er der ellers bare at sige tusind tak, fordi I så med. Ja. Fedt.